Går ind og henter. Og den installerer I. Og nu ved jeg ikke, om den kan installere, fordi jeg allerede har installeret det. Der. Add-ons. Installed. Do you want to activate this add-on? Please restart your TS. Super. Det gør jeg da. Så starter jeg TeamSpeak op. Så har jeg en, der hedder plugins. Og soundboard. Show soundboard. Boom! Jeg har så allerede tilføjet nogle sounds. Men det I kan gøre, det er, I kan gå hen og højreklik, og så sige number of buttons, så kan I bare fyre mock. Vi kan sige, der skal være 100 knapper. Bum, så er der 100 knapper. Det er lidt højt. I kan så også rette på, hvor mange der skal være den vej, og you name it. På row, i stedet for 5, så siger vi, der bare er 10. Bum, så er der 100 knapper, I bare kan fyre af. Så går I ind og vælger en knap. Vi siger, vi tager den her ned. Højreklikker I på den. Så vælger I music. Så går I ind og finder en lyd, I gerne vil spille. Det kan være en helt sang, hvis I har den der ligge. Nu har jeg et soundboard, der ligger her. Der er også en, der hedder Guy Wanking. Det er noget, jeg bruger på Half-Life DJ. Den kan vi godt tage. Det er jo pisse lige meget. Så er den aktiveret her. Så klikker jeg på den. Så kan I køre den. Nu kan jeg lige skifte den. Det er ikke så appropriate sang. Her. Nu har jeg hentet nogen, fordi jeg er tosset med det. Så tager den her. Så det er sådan, man gør. That's it. Hvis vi finder en sang, så går vi på YouTube her. Nu tager vi lige en. Nu kender vi. Nu sidder vi med Soda her i chatten, så vi går og henter hans. Der er vi her. Så finder vi rigtig godt klip. Altså, der er nemmere til easy kniv. Så mange der spørger. Soda, hvordan fanden får du egentlig alle de knive der? Hvordan åbner easy, siger til easy. 1 minut, 24, det husker vi. Copyright strike, det er skide på. YouTube. Downloader. Det må man nok heller ikke. Det vil jeg også skide på. Så må jeg lukke min YouTube. Jeg bruger den ikke til noget. Sætter et link ind. Klikker download. Kan vi få den map? Ej, det får I ikke. Klikker download. Så ligger den dernede. Så kommer vi herind. MP3-cut. Bum. Så vi åbne filen, når den lige har hentet den dernede. Det er jo en helt video, den henter, så det tager lidt tid. Der kan ikke være copyright strike, når det er Soda. Han giver helt sikkert tilladelse til det. Hallo, så hvor meget fylder den film her, du har lavet? Jeg kan ikke passe, den fylder så meget. Sådan til at fylde. 1 minut 30. Sådan der. Sådan der nu. Så klikker du open file. Så går du ind under, hvor du nu har lagt den. Den hedder så, det er nemt. Der, det er nemt. Bum, så ligger helt alt ud her. Så sagde vi 1.24, det var herovre. Easy, siger til easy. Easy, siger til easy. Easy, siger til easy. Easy, siger til easy. Bum, det er den kort snip, jeg nu gerne vil have. Der lyder sådan her. Easy, siger til easy. Bum. Det er vi cut. Og download. Det er nemt, så ligger jeg så ind under, jeg har så en mappe med mit sound, jeg har sådan en lyd, jeg har lavet herinde. Så ligger vi den så. Bum. Det er det. Kom ind og højreklik, tager vi den her. Klik. Det er nemt. Det er nemt her. Hvorfor Easy, siger til easy. Easy. Easy, siger til easy. Sådan, så afspiller den det på TeamSpeak. Det eneste, det kræver, det er, at I har, push to talk til. På voice activation, det virker den første gang, så fucker den det op, så skal I slå push to talk til og fra, og ja. Men push to talk, det virker. Vi kan gå ind og spille den for Soda. Nu ved jeg, han sidder i chatten, men vi kan lige tage den, hvis det er. Connected. Jeg skriver lige en kode her, som I ikke lige får lov til at se. Så her. Channel switched. Nej, du er ikke velkommen her. I kan sagtens have Easy, siger til easy. Jamen, jeg skal for fanden That's it. spare først alligevel, faktisk. Så, Jeg skal ned og handle. Sound